Så får vi hende med igen. Min søde kanin Isabella, hun spiser den der slikis, jeg har givet hende i dag. Med korn. Og den kan hun godt lide. Og det er kun i weekenden, at hun får sådan ud. Og hverdagen får hun det ikke. Så nu ved I det. Og fordi min kanin Isabella, hun er så lille, som hun er. Hun er jo kun en unge. Så får hun ikke lov til at være alene hjemme. Ikke ret lang tid i hvert fald. Ikke om det. Nu dytter de indenfor. Det er så ret irriterende.